Nej. Ja, der er sådan en computer, og så for at downloade torrent skal I først skrive download. Download torrent, men staver det Torrent, og så taster I. Okay. Okay. Så trykker I download. Trykker download. Så står det her, ja. Ja. Okay, så trykker I igennem. Så kommer den her, og så kører I alt muligt. Så kommer I til det her, men jeg skal lige finde min utorrent. Okay, det er min utorrent. I kan se, at jeg downloader en masse ting. Okay. For at downloade ting skal I ind i isohunt.com. Jeg kan godt lægge et link. Okay, det er så isohunt.com. Så går vi lige ind i isohunt. Sådan ser det ud. Hvis du vil have et film, ikke? Så skriver du bare filmens navn. Vi siger never say never Justin. Eller nej, vi siger bare Tangled. Fordi alle hader Justin Bieber hader ham også. Okay, så er der alt muligt, men I skal huske, der skal stå video movies. Nej, så skal det downloade herop. Og for at downloade, så trykker jeg faktisk på linket. Og står det download to torrent, så gør jeg bare sådan her. Men vi skal lige vente på den, der er færdig, ikke? Så gør jeg sådan her, så trykker jeg OK, og så kommer den ind til den der skærm. Okay, men når den er færdig med at downloade, så trykker du bare på filmen. Ja, nu skal jeg bare lige finde den. Og så trykker du bare, og så kommer filmen. I kan også have den på dansk. I skal bare lige finde den på dansk, ikke? Dansk skal I skrive. Og hvis I vil have et spil, skal I bare skrive Black Ops, fordi det kan jeg godt lide, ikke? Så er det game. Så kan I downloade i Black Ops. Hvis I vil have en musik, skal I bare skrive for eksempel Never Say Never. For eksempel den musik, ikke? Så kan I se alt muligt musik og alt muligt. Så trykker bare på music, kan jeg finde det, ikke? Nej, ikke misk. Hvad taler jeg om? Music. Så kan jeg finde music og alt muligt. Så downloade det, som jeg sagde. Ja, tak publikum. Hej.